og laver showtime. Det er ikke let at være morsom. Så de får en mye af vitser, der er nye. Ham Eskild ned fra Svendborg, hvor du gerne stryger. Ja, sidst da du var morsom, var i Hopland i TV. Ja, bare man var blevet der og passede sin buffet. Ja, TV'en, altså, der er jo ikke noget som TV. Nej. Det er skønt. Hvem er din TV-favorit? Nå, jeg ser aldrig mig selv på skærmen. Vi gamle drenge, vi er så gode som før. Men tisen har knævet lidt i mit gode humør. Går jeg ind på scenen, så er jeg altid i form. Det er min kæft. Så hold da din kæft, de tror vi er Gregers og Gård. Man skulle også tro, de var gift, sådan som de afbryder hinanden hele tiden. Nu du siger gift, apropos, ja. Vi har lovet dem nye vitser. Jeg har en, den er helt ny. Jeg hørte den i går. Den har du aldrig hørt før. Den er så skæld. Der sidder to mænd på en bar og taler sammen. Og så siger den ene pludselig, ak ja, ægteskabet er som et lotteri. Og så siger den anden, nej, det er det ikke, for i lotteriet har man da en chance. Hvornår har du hørt den? I 1931. Nå, det var da pudsigt. Der blev jeg født. Ja, man hører aldrig anden ulykker. Jeg går lige til sagen, fra Gæsser og til Skagen. Jeg kan nøjes med at tage til Valby. Publikum, de sukker, når jeg går frem og bukker. Så det bliver sikkert juleaften, før de lukker. Alle mine gamle vitser elsker folk at få. Ja, og de kan soufflere dig, hvis du skulle gå i stå. Det går der aldrig i stå. Man skal aldrig gå i stå. Ikke engang, når man bliver gammel. Nej. Jeg har en gammel tante, hun er 94. Nej. Og du kan tro, hun er ikke gået i stå. Nej, hun hedder Signe. Nå, ja, hende kender jeg da godt. Kender du Signe? Ja, det er hende fanden hytter. Hun er i hvert fald i fuld vigør nu. Og tænk, hun kom på plejehjem. Og så gik hun ud på det her plejehjem, og der blev hun varm på Marius. Han var 87. Og hun gik rigtig og gjorde sig lækker. Og der var ikke rigtig noget, der virkede. Han ville hellere spille kort. Så en dag, så sagde hun, nu skal det knage med hver løgn. Så smed hun alt tøjet, og så gik hun igennem opholdsstuen uden en trævl på kroppen. Så løftede alle herrene hovedet, og så var der en, der sagde, hvad fanden, var det ikke Signe, der gik der? Og så sagde en af de andre, jo, det var det, hun har da fået nyt tøj. Og så... ja. Og så kan du ikke tænke dig, hvad Mario sådan sagde. Jo, det trænger bare til at blive strøget. Vi gamle drenge krydser på vinsen som før. Men jeg siger nej, hvis det ligger uden for Korsør. Jeg tager det hele med, for jeg er munter og kviksel over i støvring. Vil de have løvring? Det kan man kaste komik. Komik, du med din komik. Nu skal jeg vise dig, hvad komik er. Den er i hvert fald ny. Den har du ikke hørt før. Det lover jeg for. Det er en ung mand køber en gammel smadrekasse af en bil, og så inviterer han sin far ud på en køretur. Og mens de kører ud af landevejen, så opdager sønnen, at faren sidder med åben mund. Og så siger han, far, hvorfor sidder du og gaber? Og så siger faren, så længe jeg holder munden åben, så rasler tænderne i hvert fald ikke. ...1938. Pilmark og så Palle, de duperer alle. De er vores værste konkurrenter. Tænk, de to var røler, de sidder der og fylder sig med champagne, mens de spiller på to flyder. Fik jeg et piano, kunne jeg også blive kendt. Jeg har et med lysestager uden en tangent. Vi gamle drenge, vi må blive ved og gå til. Både med hat og stok og med arme og ben. Det er sgu svært at være solister
I dag vil man eksistere, hvor man spiller klaver, og det gider vi ikke mere. Apropos klaver, ja, så var der en ung, smuk dame, der sad og spillede flygel på en bar, iført en stropløs sort kjole. Og pludselig, som det var, så sprang lynlåsen, og kjolen dalede ned om hofterne på hende. Ja. I det samme kom en tjener ind med et mægtigt fad smørbrød, og da han så hendes forlygter der, så tabte han fadet, og så sagde han, kender du den? Nej, det ikke. Ja, hvad sagde han så? Nej, jeg kender den ikke. Hvad sagde han? Kender du den ikke? Nej, jeg kender den ikke. Ja. Hvad sagde han? Ja, det er jo det, jeg ikke kan huske. Inden for komikken kender vi taktikken. Den med hatten her gør altid lykke. Så de kan forvente de gode gamle kendte. Den her, den er fra før en sukkerhuset brændte. Hvis vi også stemmer, bliver vi hurtigt populære. Vi har hugget et par gamle trin fra fredags der. Kai Løvring og Bjørn Kugger-Møller.